Ja, og jeg vil fortsætte 7. kapitel, hovedfejlen ved den nye kunst, af Richard Berg, og det er stilproblemet i den moderne kunst, bogen hedder. Kan man tænke sig en dybere foragt for mennesket i kunsten, end disse ord indeholder? Der har lige været et citat på fransk. Kunstneren har gjort menneskets skikkelse vanskabt, for at baggrunden derigennem kan blive smukkere, rent ornamentalt set. Dette er både fra vesterlandsk og fra østerlandsk synspunkt absurd. Og dog vil jeg indrømme, at når det er lykkedes en at indstille sin vesterlandske natur så pas, at man helt skyder det moderne menneskes indgående kendskab til og følelse for det menneskelige legeme til side, helt bekæmper hver tendens til indlevelse og til sidst hypnotiserer sig selv til at glemme, at det, man har foran sig, er billedet af et menneske. Ja, så kan man også til slut indrømme, at de ornamenter eller arabesker, som kunstneren har indskrevet på papirets flade, har en fuldt ud matematisk holdning og en behagelig overfladevirkning. Men vel at mærke, denne matematiske holdning er hverken strengere eller skønnere end den, som man for eksempel finder på de bedre græske vasemalerier med deres udsøgt arkitektoniske virkning. Og læg yderligere mærke til, i disse vasemalerier, som dog har en streng stiliseret holdning, er det menneskelige legeme ikke deformeret som hos Matisse, men tegnet med den mest udsøgte gratie. Det virker helt igennem levende og sand. Den nye kunst har imidlertid proklameret kunstnerens ret til uden at tage noget som helst hensyn til naturen, frit at komponere sit værk, som det lyster ham. At gøre vold på naturen er under disse forhold blevet en berømmelig gerning. Jo større frihed i denne henseende kunstneren våger at tage sig, jo større, modigere og mere kunstnerisk anses han for at være. Desuden er han nyskaber, ikke kopist. Den af fanatisme blindede kunstner føler til sidst slet ikke den vold, han samtidig øver mod sin egen vesterlandske natur. Men kan han begære, at også alle andre vesterlændinge, som tilfældig betragter hans kunst, også godvilligt skal gøre vold på sig selv? Enhver, som ikke er nået frem til den ultramoderne kunstners foragt for mennesket i kunsten, eller til ufølsomhed over for de vanskabte former, som den nye primitivisme frembringer i dekorativt øje med, vil sikkert synes, at den pris, som han må betale for den ofte udsøgte dekorative nydelse, det vil sige de legemlige og åndelige lidelser, som denne samtidig koster ham, er vel højt beregnet. Især vil han synes det, når han ved, at i visse tidligere kunstperioder kunne en endnu skønnere dekorativ og matematisk virkning opnås uden noget som helst lignende martyrium som pris. At der ofte i ægte primitiv kunst forekommer en vidtrækkende omformning af naturen, er sandt. Og at det ikke der sårer os i fuldt så høj grad som i den ultramoderne kunst, er også sandt.
men dette beror helt og holdent på en af det moderne menneske erhvervet evne til at indstille sig historisk. Med andre ord bedømmer vi deformeringen, der på en helt anden måde eller som en historisk nødvendighed, der må tages med i betragtning, og som vi under tiden kan glemme helt for betydelige kunstneriske egenskabers skyld. Men antikken og gotikken, som vi nu grundigt kender, har for længe siden vist Vesterlandet, at en klar matematisk ordning fra grunden af i selve kompositionen, i helheden, meget vel lader sig forene med i enkelthedernes skønne, naturalistisk velskabte former. Og samtidig har de vist, at det største kunstneriske resultat, som hidtil er frembragt af kunstnerisk skabersnille, er skabt på denne måde. Men det er netop denne skaberevne, man nu vil gøre vold på til fordel for det østerlandske og primitive. Den matematiske side af billedkunsten, det nødvendige skelet i den, som så længe har været overset eller ligget dybt begravet, skal nu til straf herfor afklædes og lægges udenpå, og nu skal natursiden i stedet for begraves eller deformeres, eller sønderhakkes i uorganiske smådele, bekvemme til frit at sammenstilles uden tanke på nogen naturlov, til ornamentale, kvasikaleidoskopiske effekter, eller til, som det hedder, en højere kunstnerisk ornamentik. Dette sidste er tilfældet i kubismen, som den efterhånden har udviklet sig. Ved siden af kubismens tvidimensionale deformering af naturen og mennesket, forekommer Matisse-skolens vilkårlige overfladiskhed en legende, en lejende, koket, ja, under tiden næsten sødlig. Både antikken og gotikken opstillede i spørgsmålet om relief den fordring til kunstværket, det malede som det uskulpturelle, at det skal frembyde for betragterens øje en rytmisk ordnet dybde bevægelse, løbende fra en samlet forgrundsplan, gennem billedets forskellige fast markerede og ensartet opbyggede mellemplaner til en samlet baggrundsplan. Denne fordring på ubestikkelig klarhed i reliefet, som også var højrenæssancens frem for alle Michelangelos, og som ingen har formuleret i så veltalende ord som Adolf Hillebrand, den har nu kubismen, ejendommelig nok, på sit sidste udviklingstrin opgivet. Og dog vil jo kubismen være både den klare ordningskunst og den tvidimensionale mod illusion af den på dybde sigtende kunst par præference. I sidste tilfælde står, i parentes bemærket, kubismen i modsætning til den plakatagtige matissiske kunst, trods alt med det ene ben i en slags illusionisme. Men den strenge orden i kubismens billedvirkning er borte. I dens frembringelser og ikke alene i de mest radikales som Picassos, men også hos ganske moderate som hos de la Fresnes, skyder ofte de forskellige planer i billedet, forgrundsplan, mellem- og baggrundsplan, sig ugeneret ind i og over hinanden i vild uorden. En sky på himlen længst borte i baggrunden
kan for eksempel uden videre skyde sig frem over en af de kubistisk lemlæstede figurer længst fremme i forgrunden, og til dels skjule den, hvis skyens ornamentale form derigennem bliver til mere behag for øjet. Skyen bliver altså samtidig hjemme både i for- og i baggrunden. Den slags fænomener er almindelige i kubistkunsten. Respekten for samlet opbyggelse af planerne er ophævet. Set fra reliefsynspunktet er dette det samme som rent anarki. Fuldstændig kaos. Eller med andre ord, ophævelse af al kunstnerisk orden. Kun der, som man så meget som muligt kan løsgøre sig fra sin naturfølelse, og så der, som man kan stålsætte sig mod den stærke drift indad mod billedet, som kubistmaleriet i så høj grad giver, og på denne måde nå frem til at betragte dette billede som et overflademønster. Først da kan man få øjet op for den betydelige ornamentale skønhed, som denne billedkunst i lighed med Matisse-skolens overfladekunst formår at skabe. Men kubismen bygger nu på en begrebsforvirring, og er derfor efterhånden mundet ud i en ren stilsammenblanding. Det vil sige, at nået til det modsatte af, hvad den oprindeligt ville nå. Klarhed, enkelthed, strenghed, stiltugt. Titlen skulle jo være reaktionen mod det matematiske og individualistiske virvar fra slutningen af det 19. århundrede. For radikalt at undgå vanskelighederne ved de tidligere omtalte to indstillinger, som antikken og gotikken dog har vist, at kunsten kan overvinde, tragtede den nye kunst i begyndelsen efter så meget som muligt at forenkle det kunstneriske problem og gøre kunsten udelukkende ornamental og matematisk. Men ikke er der gået mange år, før de unge kunstnere under deres frie virksomhed ved staffeliet, hvor alle pludselige indskydelser er tilladte, og hvor ingen arkitektur er vejledende, havner i en kunst, som fordrer tre indstillinger samtidig. De sidste dages kubistkunst fordrer nemlig nærmere beset, at vi skal se på kunsten dels naturalistisk, for naturen har kubismen ikke, alle proklamationer til trods, helt sløjfet eller omformet lige stærkt og uigenkendeligt hele billedet igennem. Hist og her dukker der relativt naturlige formpartier frem, som uimodståeligt vækker tilskuerens naturfølelse. Dels som ornamentalt hovedoverflademotiv, ved hvilket vi som sagt af al kraft må modarbejde den stærke dragning indad, som er al kubistkunst egen. Dels til slut at se på billedet netop som kubisk reliefbillede, og derfor i den anledning at give efter fordragningen indad. Det sidste fordres oven i købet, skønt det sønderdelte billede nu udviser en indre splittelse af planerne, som sammen med de ofte forekommende såkaldte pauser, næsten umuliggør enhver nærmere indtrængen i billedet. I hvert fald hindrer enhver samlet dybdebevægelse og tvinger tilskueren til stadig at søge tilbage til billedoverfladen for om muligt der at modtage et samlet indtryk. Nu er der ikke længere tale om en følgeagtig og gradvis overgang
fra den ene indstilling til den anden, som tilfældet var i den klassiske kunst bedste tid, men om en ustandslig puffen frem og tilbage af tilskueren fra den ene indstilling til den anden, ved at betragte den seneste tids kubistkunst, får man derfor en følelse af svimmelhed. Tilskueren søger forgæves et fast holdepunkt, hvorfra han kan trænge ind i billedet. Han farer kun mere og mere. Han farer kun mere og mere vild i en labyrint af kvadrater, kuber, cirkler og triangler. Han famler i kaos og finder ikke fast grund under fødderne. Kubistkunsten viser i sin sidste fase, at Witschek har ret, når han siger, det moderne menneske frembyder biologisk et system af hinanden modsatte værdier. Det sidder mellem to stole. Det siger i samme åndedræt ja og nej. Ingenting illustrerer i virkeligheden bedre end den ultramoderne kunst, især kubismen, nutidsmenneskets bristende logik i sin tagende stilling til et ofte bedragerisk, stundom også betagende skin af ovenud sikkerhed og dristig radikalisme. Kunsten marcherer i vore dage blindt på efter en hastig opgjort doktrin, uden tanke på, hvor det bærer hen, eller hvilke inkonsekvenser den styrer ind i. I øjeblikket ser det ud til, at den frie vesterlandske kunst i sin nervøse og ensidige stræben efter form og stadige eksperimenteren er havnet i en babylonisk sprogforvirring uden lige. Den klarhed, som tiden stadig længes efter og trænger til, og som man håbede, at netop den nye kunst skulle bringe, er blevet til kaos. Visseligen et andet kaos end naturalismens, eftersom kunstnere nu har vendt ryggen til tidens virvar og overvejende konstruerer sit værk aus der Tiefe des Bewusstseins. Men et kaos lige så trættende, lige så irriterende og på sin vis lige så stilløst som den tidligere illusionismes. Kunsten i sin nye skikkelse svæver stadig i det blå. Ja, virker nu endnu mere løsrevet fra samfundet og det levende liv end nogensinde tidligere. Kunsten er nu i virkeligheden blevet en sag, som kun vedkommer kunstnere og æstetikere. Og vi fortsætter med sidste kapitel. Kapitel 8. Fremtidsudsigter. Og det er stadig stilproblemet i den moderne kunst af Richard Berg. Som vi læser. Fremtidsudsigter. Alligevel har man følelsen af, at vejen ud af denne forvirring og isolering måtte ligge åben og klar. Den moderne ornamentale og matematiske kunst ville sikkert på relativt kort tid blive sund, stilfuld og vesterlandsk, hvis blot den fulgte sin egen før omtalte drift, som, derom kan man ikke strides, peger hen imod arkitektur og håndværk. Kunstens gamle forbundsfælder, som med sine klare matematiske former byder den nye billedkunst den bedste og naturligste tilslutning.
Meget af det, som synes os unaturligt og meningsløst, vil da blive naturligt og logisk. Og berøringen med klare, praktiske og fornuftige opgaver, samt ikke mindst med nye fordrende materialer, som ikke lader sig benytte, ligegyldigt hvordan, eller er villige til at følge hvert individuelt påfund, vil efterhånden bringe hele retningen med dens overdrivelser og absurditeter, med dens ringeagt for mennesket og det menneskelige legeme, ind på mere målbevidste og naturlige baner. Mens den moderne kunstner nu i sin frie kunst kun ad spekulativ vej og gennem bevidst at forvanske det kunstneriske materiales, oliefarvens eller lerets natur, når frem til sine abstrakte og geometriske billedformer, skal han i stedet derfor ad inspirationens vej, det vil sige ved logisk at følge de forskellige materialers og opgavers indskydelser i en bunden kunst, på en naturlig måde nå det, han nu i fri form søger. Stil og harmoni. Til hvert undrende hvorfor inden for de nye billedformer skal der også lyde et klart og vederhæftigt derfor. Og det er en sådan klarhed uden omsvøb, som menneskets intelligens nu fordrer. Her går efter min mening vejen til redning ud af det nuværende kunstneriske virvar og samtidig vejen til en ny samfundskunst oven i købet af vesterlandsk karakter. Tydeligt nok har interessen for og trangen til en virkelig dekorativ kunst i de senere år begyndt at gennemtrænge det europæiske samfund. Det mærkes på mange måder, fra plakaten på gadehjørnet, den daglige avis, bogens udstyr, huskeråd og møblerne i vores hjem osv., til selve den arkitektoniske udsmykning i offentlige og private bygninger. Overalt og hver dag skabes nye opgaver for det dekorative kunst, opgaver for virkelig inspirerende, kreerede kunstnere, med lige så meget personlig initiativ som solid faglig uddannelse. Altså ikke længere en dekorationskunst udført af skabelonmæssigt producerede dekoratører af den gamle sløjtskoletype fra det 19. århundrede. Kubismen og hele den nye geometriserende kunst er uden tvivl et naturligt og nødvendigt led i den moderne kunstudvikling. De, som hårdnakket i hele bevægelsen, kun vil se et påfund af halvgale kunstnere, tager alvorlig fejl. Den moderne kunst med sine primitive og forcerede lader er en station på vejen til billedkunstens gradvise tilbagevenden fra stafeliet til væggen. Fra oliefarven og leret til de virkelige arkitektoniske og dekorative materialer. Den er en naturlig om en irrationel overgangsform. Kun er det beklageligt, at den nye kunsts mænd endnu ikke til fulde har villet indse og forstå dette. Kubismen kan, dersom man vil anvende et populært billede, lignes med en hestekur. Et voldsomt helbredelsesmiddel mod alt, hvad der i kunsten hedder banal illusionssøgen og fotografisk efterligning. Og sandelig er ikke allerede dette et stolt resultat. Måske har Ejner Leksov ret, når han i sin tidligere nævnte artikel siger, at vi om nogle år vil betragte kubismen nogenlunde, som vi nu betragter jugendstilen. Men det er min faste overbevisning, som det sikkert også er hans, at kubismen trods alt har haft en meget vigtigere og mere gennemgribende mission at udføre for kunstudviklingen i Europa, end den godtkøbs- og overfladiske jugendstil havde. Kubismens fingerpeg,
skønt voldsomt og brutalt, har dog i alt fald peget i den rigtige retning mod arkitektur og håndværk. Det vil sige mod den dekorative, den bundne kunst. Heraf følger imidlertid ikke, i alt fald efter min mening, at den europæiske kunst i al fremtid skal være udelukkende dekorativ, og at al fri skabende kunst herefter en gang for alle skal være umuliggjort. Slet ikke. Jeg tror bare, at det er sundt og rigtigt, at de fleste af kunstens frembringelser i et livskraftigt samfund bør være af udpræget dekorativ karakter, ligesom at dens største og monumentaleste værker bør være det. Ja. Derigennem bliver kunsten på en helt anden måde rodfæstet i samfundet og i det daglige liv, end tilfældet nu er. Og derfor hilser jeg den vending mod arkitektur og håndværk, som nu fornemmes i billedkunsten, med stor glæde. Men ved siden af en bunden kunst vil der sikkert altid i Europa findes jordbund for en fri, mere intim og mere naturalistisk billedkunst. Ti forudsat, at selv en ægte vesterlandsk dekorationskunst, som vi nu håber på, altid i sin formdannelse vil blive mere intim og mere naturalistisk end den rent abstrakte østerlandske, med andre ord mere i slægt med hellensk og gotisk kunst end med egyptisk og kinesisk, så vil der altid i vores verdensdel blive tilbage en trang til en fuldt udpræget egenfølelseskunst ved siden af den dekorative. En sådan parallel foreteelse til en dekorativ billedkunst og samtidig fuldt udpræget naturalistkunst er som bekendt ikke ny i kunsthistorien. Allerede det gamle Egypten har en sådan at opvise. Jeg antager også, at en ægte dekorativ kunst, hvis den virkelig får det fodfæste, den udbredelse i samfundet, som retteligt tilkommer den, på samme tid vil kunne have en stor regulerende indflydelse på den samtidige frie og naturalistiske kunst, så at den for fremtiden hindres i at udarte til banal illusionisme eller en alt for vild subjektivitet, altså hindrer en gentagelse af det 19. århundredes kunstneriske dekadence. Hvis det med erfaringen om den kunstudvikling, som kulminerede i det 19. århundrede, kan anses for at være lagt klart for dagen, at billedkunsten ikke kan fjerne sig for langt fra arkitektur og håndværk, uden at blive flad og stilløs, så findes der imidlertid også noget andet, som billedkunsten af ganske samme grund ikke kan fjerne sig fra. Dette noget er det alment menneskelige, som man i vor tid ikke hører meget tale om. Skal billedkunsten en gang igen komme til at spille en stor og for en hel tidsperiode betydningsfuld rolle, som i tidligere store kunstepoker, da må den foruden i arkitektur og håndværk også have rod i samfundets fælles livsindhold. Det vil sige i dit og mit og i Pers og Pauls og alle andres. Kunstneren må bryde ud af sin isolering for igen at blive menneske og dele andre menneskers følelser
og interesser. Stil er ikke blot en ydre egenskab af kun matematisk og teknisk art. Ikke engang i rent dekorativ henseende eller i kunsthåndværket. Stil er samtidig en sjælstilstand. For at tale i Amiels ånd. Vi kan ransage alle svundne tiders stilarter. Altid vil denne sandhed blive bekræftet. Skal billedkunsten engang nå frem til at skabe noget, som kan kaldes en tidsstil, så må den igen på en helt anden måde, end tilfældet er nu, blive menneskelig. Blive alles ejendom. Så længe kunstneren lader sig beherske af den lære, at formen er alt, indholdet intet, så længe når kunsten aldrig frem til en levende og omfattende stil. Det vil sige en stil, som giver udtryk for alles fælles følelsesliv og hele tidens væsen. En sådan stil skabes kun indefra og udad. Det er en skæbnesvanger misforståelse at tro, at kunsten kun kan betragtes abstrakt kunstnerisk, som et matematisk-teknisk problem, seende bort fra alle rent menneskelige og psykologiske bevæggrunde. Det vil sige fra alt, som hedder indhold. Det er denne ensidige og abstrakte dyrkelse af formen, som mere end noget andet har isoleret kunsten i det moderne samfund. Skal den nogensinde igen komme til at spille en gennemgribende rolle, må den igen blive ikke blot matematisk og arkitektonisk skøn, men fuld af indhold. Dog ikke i det 19. århundredes sentimentale og litterære betydning. Den stærke og levende billedkunst betragter altid sit indhold kun som et påskud til at skabe kunst. Den er tværtimod fyldt til randen af sit emne. Til i al dybere og rigere kunstnertrang bor inderst inde en narcissos drift. Så vist som mennesket i kunsten vil spejle sig selv, sine idealer, sin længsel og sin smerte. Det vil om muligt der fange billedet af sit inderste væsen, som ellers i livets hverdagslag så let dølger sig. Og dette, som her siges, gælder ikke alene den enkelte kunstnerpersonlighed. Det gælder lige så meget hele kunstnergenerationer. Ja, hvad mere er, det gælder frem for alt hele samfund og tidsepoker. For hvis hemmelige lyst til at se sig selv afspejlet i alt, som kan afspejle mennesket, kunstneren kun er det lydige, medvidende og mest opfindsomme redskab. For at betyde noget i et samfund, må kunsten levende og nemt at genkende, gengive dette samfunds egne træk, realistisk eller idealistisk, direkte eller gennem symboler, abstrakt eller konkret, det er et spørgsmål i anden række. Dette gælder billedkunsten, som det gælder alle de kunstarter, samfundet efter sit behov anvender for at realisere sit billede.
Det matematiske skønhedsproblem i kunsten, dets udelukkende kunstneriske side, som kunstnerne nu stirrer sig blinde på, mens de samtidig vender det døve øre til for det alment menneskelige i kunsten, kan aldrig mere end i en relativ kort tid have krav på hele vores opmærksomhed. Stilles denne fordring alt for længe, stilles vi over for en ny horror vacui, måske lige så stor eller større end den, der greb os over for illusionismens ofte skrækindjagende tomhed i slutningen af det 19. århundrede. En ting er vis. Vi er alle først og sidst mennesker. Og endnu i dag gælder derfor den latinske digters Terentius ord, kun det menneskelige kan virkelig interessere mig. Fandtes der til at forskønne verden kun tal, mål og vægt, ville den lade mig ganske uberørt. Indhold kan kunsten ikke undvære, men spørgsmålet om billedkunstens indhold og dens specielle art vil, når jeg får tid, blive emnet for en kommende fremstilling. Manuskriptet slutter. Dette løfte blev aldrig indfriet, i det Richard Berg efter et kort sygeleje afgik ved døden januar 1919, en uge efter at være fyldt 60 år. Vi har læst Stilproblemet i den moderne kunst af Richard Berg, et forsøg på at forklare dens oprindelse og art, oversat til dansk af Marie Henriques.